Vi skal ud i et eksperiment. Vi skal lave noget frisk pasta. Og for at være helt ærlig, så har jeg faktisk aldrig gjort det før. Det har jeg sgu heller ikke. Jeg har faktisk en pastamaskine. Man har den jo selvfølgelig. Det har, yeah. Du har jo også en. Det skal man jo have. Yeah. Men jeg aner ikke engang, hvad den kan. Eller jo, den kan nok lave pasta. Det er fedt. Nu prøver vi. Og du skal bare tro på det. Vi har to typer mel. Vi har noget durum. Og så har vi faktisk også den her type 00. Tre håndfulde af hver mel. Nu har jeg egentlig bare tænkt mig at indarbejde det her sådan lidt. Altså uden at jeg ved noget om det, så ser det meget rigtigt ud. Jeg ved det sgu ikke. Altså. Jeg tror godt, jeg kunne bruge noget olie, Anders. Og hvor meget er vi ude i der? Ja, en spiseskefuld. Ja, det passer nok. Ja. Ja, den skal sgu have det i mere. Satser på, det nok. Det blev rent faktisk til noget, der ligner en dej. Så nu skal vi have det kørt igennem vores fine pastamaskine. Altså, det glæder jeg mig til, det her. Ja, og det er meget vigtigt. Tempo er simpelthen, det er nøglen til succes her. Jeg sagde, det var nemt, ikke? Det går hurtigt. Okay, jamen det, altså, hvis den sådan skal dreje lidt, så er det da okay. Så folder vi, forestiller jeg mig. Selvfølgelig folder vi, det havde jeg også tænkt mig. Igen og igen, for at få en mere elastisk dej. Det er de smukkeste pasta. Masser af salt, ikke? Der er jo ingen salt i dejen. Således. Lidt olie udover. Det her, det er værd at kaste ud, hvis man skal imponere nogle kvinder. De vil jo falde i stime over, at man selv lige har lavet sin egen pasta. Hvis vi lige får lavet en lille bolognese til, så bliver det perfekt.